var så heldige at træffe Erik Thorsted, stifteren af Natteravnene, ved en lokalafdelings fødselsdagsfest. Erik Thorsted har gennem 15 år ledet og udviklet bevægelsen. For nyligt modtog Natteravnene en pris på 500.000 kroner fra kronprins Frederiks og kronprinsesse Marys fond. Overrækkelsen fandt sted i Operahuset i Sydney. Erik Thorsted, Natteravnene er på mange måder dit barn. Hvordan opstod ideen? Oprindeligt er det jo en svensk idé, som havde været i måske 10-15 år, inden vi fandt ud af, at den kunne vi jo sådan set godt gøre noget andet og mere ved, og så importere den til Danmark. Så ideen var jo egentlig at få nogle ansvarlige voksne til at ligesom at tage et medansvar for den aktivitet, der var ude i det offentlige rum. Så meget enkelt i virkeligheden. Hvor længe har den så været i Danmark? Ja, vi startede ud i 1998, så på nuværende tidspunkt har vi jo kørt i godt 15 år. Og det har været en rejse, som man tror, det er løgn, når man tænker på, hvordan den frivillige sektor har udviklet sig i den periode. Fra ingenting, absolut ingenting, til over 30.000 mennesker, som jo har været engageret i mere end 266 lokalafdelinger af Natteravnene i Danmark, Færøerne og Grønland, som jo alt sammen kører efter den samme model. Javel. Nu kan jeg forstå, at det er sådan en slags franchise-idé. Men en anden speciel ting, det er jo finansieringen. Ja, fordi vi har jo lagt os an på, at vi så vidt muligt vil være uafhængige af offentlige midler. Og det vil sige, at selve det grundlæggende arbejde, der bliver lavet i Landssekretariatet, er finansieret af store organisationer som Trygfonden, Bikubenfonden, Falck, Carlsberg, DSB. Men det gør så til gengæld, at den enkelte forening jo ikke er afhængig af at skulle hverken betale kontingent eller noget som helst til organisationen. Man kan nøjes med at kigge på, hvad har vi brug for ligesom at markere os på det lokale plan, så vi kan være med til at gøre nogle ting, som giver en mening ude i det lokale samfund. Og derfor kan man jo sige, at en normal Natteravnforening kan snilt klare sig for i princippet ingen penge. Men ofte bliver man jo mødt med en positiv holdning fra både erhvervsliv og for den sags skyld også kommunernes side. Men vi foretrækker, at det er det private erhvervsliv, der ligesom bakker op om de relativt små omkostninger, der er forbundet med at køre det lokale arbejde. Ja, det er jo meget usædvanligt i socialt arbejde. Hvad er dit succeskriterium for Natteravnene? Jamen, den er jo allerede indfriet. Vi har set, hvordan at befolkningen har taget den her idé til sig og stiller op dag efter dag, år efter år, uge efter uge, og er med i de her aktiviteter, måske en 3-4 timer, en 5-10 gange om året, og så måske kun et års tid, eller 2 eller 3, og så går de videre til noget andet frivilligt arbejde. Fordi det er ikke meningen som sådan, at Natteravnene skal være sådan en organisation af tordenskjoldsoldater. Det skal være en inspirator til, at de nye generationer, der kommer til, også går med ud og viser deres ansvar for at passe godt på deres lokalsamfund, støtte op omkring de børn og unge, som færdes ude i det offentlige rum. Så vi har allerede indfriet målene. Der er ikke nogen kvantumsmål på det her arbejde. Det her er et spørgsmål om, at de unge skal føle, at der er nogen, der interesserer sig for dem, og så kvittere med en adfærd, så vi alle sammen kan holde ud at være der. Tak skal du have. Velkommen. I Husum, hvor vi er til fødselsdag, er der en stor lokalafdeling med omkring 70 medlemmer. For uden at gå ture, ser vi de frivillige i aktion ved events, hvor de deltager i deres gule jakker. Hvad Natteravnene vi laver? Altså, vi går rundt og Nå, ja, det er sådan nogle, der går rundt og holder øje med børnene. Nej, vi holder ikke øjne med barnet, men vi hjælper barnet. Ja, Vi passer godt på barnet. Ja, vi passer godt på barnet. Vi er ligesom at få det ene forældres arm. Vi passer godt på barnet. Natteravnene er populære blandt politikere. Der findes næppe den politiker, der ikke gerne vil fotograferes med dem. Måske er det det gode formål. Måske er det fordi Natteravnene ikke beder om offentlig støtte. I Husum var Københavns overborgmester Frank Jensen
både æresgæst ved foreningens start og ved dens 3 års fødselsdag. Tak for velkomsten og de varme ord. Det er rigtig dejligt at være her og fejre 3 års fødselsdag. Jeg har det på samme måde som jeg kan ikke til at forstå, at der er gået 3 år siden. Jeg var her til det stiftende møde i Natteravnene i Husum her i samme lokaler, hvor der var de samme gule t-shirts og de samme smil og det dejlige ild, der også er i øjnene, fordi I vil noget med jeres lokalsamfund for jeres by. Det er rigtig dejligt. Først og fremmest så er vi samlet i aften for at fejre jer. I er jo en del af en stor succes. Det er i forhold til at være med til at skabe tryghed for de børn og unge, der bevæger sig ud i aften- og natlivet her i jeres lokalområde. I er jo en kæmpe succes, ikke bare når vi går ud og spørger borgerne i jeres område, om de føler sig trygge. For det viser vores tryghedsundersøgelser, det gør de. De føler sig mere trygge, end de gjorde, da I startede. Men også når vi ser på de statistikker, som politiet laver over de anmeldelser, der kommer ind for området, så er der sket en mærkbar forandring i området. Og det er jo det hele drejer sig om. Det er, at vi sørger for, at København fortsat kan være en af de tryggeste storbyer i verden. Jeg er rigtig stolt over, når jeg ser på de børn og unge, vi har i København i dag, så er det den mindst kriminelle aktive ungdom i rigtig, rigtig mange år. Så det betyder, at vi som forældre og vi som fællesskab, som kommune er gode til at sikre, at der er gode rollemodeller omkring vores børn og unge. Og det er I, som Natteravn, går ud i jeres eget kvarter og sikrer, at de unge har nogen at tage kontakt til, når de er ude om aftenen. Har nogen, de kan støtte sig på, nogen, de kan rådføre sig med. Og der er nogen, der gør det fuldstændig frivilligt. Gør det, fordi I ved, at I kan være med til at gøre en forskel for jeres lokalsamfund. Det er det, der gør København til en sådan fantastisk by. Jeg var med for 15 år siden. Erik har lige fortalt mig, at det var 15 år siden, vi havde det store første landsmøde i Natteravnene. Der var jeg justitsminister dengang. Jeg har stadigvæk min frakke, Natteravn-frakke. Jeg bruger den, når jeg patruljerer på min strand nede, Kobæk Strand ved Skælskør. Ellers bruger den ikke brugt så meget, bortset fra det, men det er helt også godt, at vi har Natteravn. Ikke bare i Husum, men vi har det flere steder i København, og vi har det over det ganske land. Vi ved jo godt, at nogle gange er der ikke nogen helt speciel sammenhæng mellem den følelse, man har, når man går ud, og så de realiteter, der er bagved det. Og derfor er det utrolig vigtigt, at med jeres tilstedeværelse ud, der sender I et meget klart signal til jeres naboer og til jeres lokalsamfund om, at I kærer sig om den, I vil være med sammen med dem til at sikre, at Husum kan blive et endnu tryggere sted at bo og leve. Stort tillykke til jer. Tak fordi I gør det, I gør. Bliv ved med at gøre det. Vi er stolte af, at I gør det i Københavns Kommune. Tillykke med den store fødselsdag. Yildiz Akdogan, tidligere MF og nu opstillet til borgerrepræsentationen. Du var med til at stifte, eller indvige Natteravnene her og æresmedlem. Kan du fortælle lidt om det? Ja, men det har været en stor oplevelse i dag, og først for 3 år siden klippe snoren over og byde alle de nye frivillige Natteravn velkommen, og så se, at 3 år efter, så er de der stadigvæk og med til at gøre en forskel. Det er jeg meget bæret over, jeg synes, det er rigtig fantastisk. Jeg er selv aktiv herude. Jeg var faktisk ude og gå en tur for et par dage siden, og det var altså faktisk her omkring Voldparken. Og det er jo helt fantastisk, når man har de her gule jakker på, hvor glade børnene er for at se en og kan genkende en. Altså den der tryghed, det sender, det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Du er meget aktiv herude omkring som politiker. Synes du, det er vigtigt, det arbejde, der bliver gjort? Ja, jeg synes, det er meget vigtigt, at man har en afdeling af Natteravnene herude. Fordi at bydelen er lidt sårbar. Der bor rigtig mange unge mennesker, som ofte er ude på gaden, og nogle børn kan godt føle sig utrygge, og nogle forældre kan godt føle sig utrygge i forhold til deres børn. Og derfor synes jeg egentlig, det er meget fint, at der er sådan en gruppe som Natteravnene, der går ud og skaber den tryghed og passer på, at man passer på hinandens børn. Det synes jeg er vigtigt.
Så på den måde synes jeg, det er vigtigt, at man har sådan nogle forskellige frivillige organisationer. Natteravnen er en af dem. Der er rigtig mange andre frivillige grupper, som gør en forskel. Og det er der selvfølgelig også brug for, fordi bydelen er desværre meget udsat. Tak skal du have. Søs Fenger, du er jo en berømt sangerinde. Hvad får dig til at dukke op til sådan en lokal fødselsdagsfest? Jeg har været med i arbejdet med Natteravnene, siden det startede i Danmark. Fra den spæde begyndelse. Så derfor betyder sådan et arrangement her utrolig meget for mig. Det betyder meget, at jeg kan komme med ud og støtte de lokale afdelinger og være med til at måske lokke nogle flere til. Så jeg bliver sådan tit brugt som sådan en slags småkage til vores arrangementer. Det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Og det er altid meget inspirerende for os at komme ud og spille til sådan nogle arrangementer her. Tak skal du have. Velbekomme. Okay, I må godt vinke helt vildt nu. Hold kæft, hvor er det vildt. Det er en kæmpe citronmåne, der bare vinker. Jeg poster det senere. Den næste sang. Vi synger 3 sange i dag. Den næste sang, det er en sang, som jeg har skrevet, som handler meget om det her, som vi faktisk støtter i vores arbejde med Natteravnene, nemlig at holde sammen og være noget for hinanden. Og den her sang skrev jeg en aften, hvor jeg havde set Sporløs. For 1500. gang havde jeg set det her program, hvor folk finder hinanden igen, forhåbentlig. Og jeg synes, at der er en kæmpe styrke i det der møde. Og så kom jeg til at tænke på, at nogle gange, så er det eneste, som der er brug for at man kan bevare harmonien i en familie, det er, at man tager sig tid til at sætte sig ned sammen og snakke lidt. Det er meget vigtigere end at tage på oplevelsesferie. Så skrev jeg den her sang, som hedder Sammen.